Og vi har fået Michael ned på knæ. Ja, ja. Og det er koldt for ham. Og det yngste yngel er også med. Ham tager vi lige en pizza af her, ja. Og så en af klanens ældste der, næsten. Næstældste. Han har en lille pap i nakken, eller her. Hvad? Har du fundet huden eller hatten for en eller anden papæske eller så lignende der? Nej, jeg ved ikke. Den har været hernede på posen. Ja. Og så har gartneren i gang her. Mon sohn Michael, ja. 6 planter, han skal... Ja, ja. Det kan du da godt kende. Ah, okay. Har du ikke et blad i... der i sig til hans knæ? Et blad til hans knæ eller sådan. Det må du arve. Skal løgene stridt op? Har du ikke en avis? Ja, man bør ikke være møgbelort på knæene. Til sommer bliver jeg altså 6. Okay. Bliver du 6 til sommer? Ja. Ja, der er noget vildt. Der er nogen, der gør det for mig. Ja, det bliver ikke mig. Nu har du fået luft til at gøre det. Jeg har ikke hørt noget om nogen aftale eller noget. Hvem skal være min yndlingsnevø? Ja, han er herovre, han er der. Det må være yndlingsnevøen, ja. Det må være yndlingsnevøen. Vil du godt grave? Ja. Jamen, så kom du i gang, min ven. Jeg kan efterhånden godt leve med, at Nå, det kan da godt. At du ikke er yndling, men yndling. Yndlingsnevø mere. Hvor skal det være? Det bestemmer du faktisk selv. Hvor vil du grave? Ja. Er det egentlig at prøve at bilde noget ind? Altså, det kan Så graver vi der. Hvem gider overhovedet have noget med Claus at gøre? Så føler det også. Ah, vi er et par stykker, der sætter pris på mig nu. Ja, bare godt ned. Det er så slemt. Jeg får så mange opringninger, så jeg simpelthen må. Hver aften slukker bare. Du må simpelthen slukke og sortere. Ja. Og der kommer simpelthen en liste, hvor der står yndlingsnevøer hele vejen ned. Fuldstændig. Ja. Ej, det er for meget. Det vil jeg også gøre så. Så lukker det bare ikke. Tager strømmen fra dig, og så tænker du ikke mere på mobiltelefonen. Men hvis du var lidt mere på Facebook, Claus, så kunne du være, at du kunne følge lidt mere. Ej, ja, Jamen, han ser alle vores ting, kan jeg høre. Men han kommenterer dem sgu ikke. Ja, jamen, ja. Så kan du bare gå videre fra. Jamen, jeg kan ikke finde ud af Facebook. Ej, der er der ikke nogen problemer i det. Der står, synes godt om, kommentar. Og hvad andet skal du bruge? Kommentar, jamen så kan du skrive. Sådan. Og synes godt om, det er noget, du synes, der er fornuftigt. Det var godt, skat. Du er så dygtig. Ja, kan vi ikke lige få et lidt større hul, du? Jeg tror, det er for lille. Ja, Det er for lille. du må bruge dine små muskler. Så til onkel Jonas eller Claus. Ja, det synes jeg også, du skal gøre. Jeg skal være yndlingsnevø her. Nå. Han skulle være yndlingsnevø. Jeg synes også, de stærkeste, dem stærkeste skal... Ja, også svage. Skal jeg gå for. Ja. Og det er også noget med respekt. Det er sådan en rod, vil jeg jo aldrig kunne nogensinde få. Overhovedet ikke. Altså, jeg skulle bruge begge hænder og tænderne for at få den op, mand. Den overstiger, prøv at se det her, den overstiger langt vores kræfter, mand. Men det er jo sjovt nok, da vi var unge, der var nogen på næsten 70 år. Det var gamle mænd, dem havde man respekt for. Det havde man. Og hjalp på alle mulige måder. Og var de flade, så fik man lov at låne penge af dem. Ja, det er glemt. Ungdom i dag, nu, der er ikke noget der. Det går under. De har mangel på empati. De ved ikke engang at stave til det, du. Nej. De har aldrig hørt ordet. Prøv at se den form for... Til gengæld. Prøv at se den form for... Prøv at høre her, I to gamle knokke. Prøv at høre, til gengæld, så ejer mig og Michael ikke lige så meget egoisme, som I gør. Egoisme? Hørte du det? Jeg var slet ikke klar over, at han kendte det ord. Nej, det kommer også helt bag på mig. Hvor har du lært det? Hvad skal jeg have ned, Claus? Den, der passer til hullet. En køn plante. Altså det, I skal huske på, når I nu refererede til i gamle dage, hvor der havde man respekt for alderdommen. Ja. Det var fordi, der tror jeg også måske, at alderdommen havde noget at byde på. Og det, I skal være klar over, altså det er jo ikke noget med, at respekten kommer af sig selv. Man skal jo gøre sig fortjent til respekten. Lige præcis. Må jeg lige sparke en fodnote ind der? Det ligger desværre i den måde, vi gebærder os på i dag, at unge mennesker, for at følge med i det her society her, så skal de jo fandme at tjekke på alt. Og tager du en selfie nu? Nej. Jeg tager sgu Jonas. Jeg tror, han tog. Han nød sig selv, hvis han talte. Han holdt den ene tale. Mens han kiggede på sig selv. Nej, prøv at lægge mærke til i dag, hvad de unge mennesker skal ligesom have fat i på en eller anden måde. Ikke? Dengang, der kunne vi videregive nogle erfaringer. De var statiske, de virkede.
I dag er det så dynamisk, så vores erfaringer, den kan I ikke bruge til en skid, vel? Jeg er glad for, at jeg ikke er ung i dag. Ja, det er jeg satme også med. Det var flot. Så er den her. Ja, er det ikke til Inge? Nej, Er du holdt op med at lægge til Inge? jeg lægger aldrig til Inge. Nej, hvad siger du så? Ja, ja hvad siger du så? Nej, Og det, 15 kroner på Inge, det kan han sgu ikke. det er hans svigerinde, du. Det er hans svigerinde. Det kan han sgu ikke. Da vi boede i Tyskland, var vi gode nok. Ja. Men her nu er hun væk. Ej, Hun du har har sgu altså trampet på glemt. påskelinjerne. Nej, det er. Ja, Ej, Jeg får dem længere ned, mand. hallo, mand. altså, så kan alle gøre det jo. Ja, det. Så er det sgu ikke noget problem. Ej, prøv at se, den døde, den er faldet helt den er op. helt Ja. død nu. Giv den lige noget kunstig åndedræt der. Hvad er et sår? Jamen, det har jeg også. Hvad var det, må I se? Nej, du må sgu da ej. Det er et liggesår. Liggesår. Jeg kan love for, at det Det er er et nok det liggesår. eneste, ikke? Prøv at høre, jeg har en halv Det er et time. liggesår, Jeg siger har en jeg. halv time i sofaen om dagen, Liggesår. mand. En halv Der er time, ikke noget det havde her. vi sgu da ikke, da vi var unge. Vi havde ikke en sofa. Nej, vi boede i en skotøjsæske op ad landevejen, mand. Bare for at brødføde Ja, store gøgeunger, mand. Og vores morgenmad, når vi skulle i skole, det Jeg var, tror umiddelbart, det var dig. mor puttede 2 store Jeg følte mig i hvert sten. fald ikke truffet. Gjorde der ikke? Nej. Jamen, jeg tror, det eneste mad, Jan fik, det var, hvad han kunne stjæle, når han var nede og handle på morgen. Det var jeg også god til. Han er opfordret på leverpostej. Og spejpølse. Der var altid 10 skiver, det var altid taget 2 uger. Jeg glemmer aldrig den nummer, du lavede med leverpostejen der. Det gjorde jeg også med franskbrød, kan du huske det? Jeg udhulede noget af dem, det kunne de jo Gjorde du se. det? Ja. Ja, det var tydeligt. Og så tog jeg den der, kan du huske den der rille ovenpå, der var på franskbrødet? Den knækkede jeg jo af. Det var de sådan. Ja, gud, da. Og så sagde mor altid, det var da mærkeligt, de altid sagde, ja, jeg ved ikke hvorfor, men mange af brødene dernede, de har ikke den der. Og man kunne se hele det lyse hele vejen, hvor den havde været, den der op på franskbrødet, ikke? Men leverpostejen fandt de sgu aldrig ud af. Og slagteren var jo godt klar over det, der var ikke noget der, fordi hver gang så sagde jeg, Man kan godt se, hvem der er i familien her, farmor, der offrer sig, var. Og punger ud på nogle rigtig flotte nogen her. ja. 2 for mig. Nej, den ene er for gry. Prøv at høre her. De der små knaldnikler, du har købt der i Aldi, den nikler, mand. dem kan jeg, der skal du gange det op med 10. Den kan du ikke stikke. Det er en jomfruplante, du. Ja. Jeg har købt den hos Ulla. Ulla, Ja, hos Ulla. Nå, det er en, du kender det fra rabat hos, er hva'? det hende, der ligger herovre? Så havde det ikke købt, så er det taget for Og nu må jeg lige holde en pause, ellers kan man blive ved med Ulla at havde tage den billeder. liggende på disken lige derovre.